the Giant Defron. Delespændende. Det er simpelthen Defron, hvor jeg er kæmpe lille. Det gav faktisk overhovedet ingen mening. Mappet, det er kæmpestort. Jeg er mega lille. Selv knappen her, den er faktisk gigantus. Og der er low gravity på level 1. Så han har gjort alting større, ellers... Jo, det har han ikke gjort, fordi jeg er en normal størrelse. Ja, så level 1, det er jo grande. Men nej, vi skal... Wait, man skal hoppe. Nå, man skal hoppe over selvfølgelig, for det er low graph. Okay. Det var for tidligt. Kan jeg stå på det? Det... Kan jeg jo hoppe op igen så? Nej. Jo, Okay. Okay, det var faktisk lige... Okay, man dør ikke. Det er altså noget. Det var faktisk lige før, det virkede. Okay. Hop op her i stedet for. Var ikke der, jeg hoppede før. Hvor det virkede? Det er fint. Helt mærkeligt op sådan her. Okay. Og så skal jeg vel herover. Yeet. Nej. Okay, fint. Ja. Og her. Nej. Ej, det er træls. Kan jeg komme op igen her så? Nej. Oh my god. Men man skal jo bare lige ramme den der først. Og så her. Ja. Og husk at hoppe. Nej, okay. Okay. Og så skal vi hoppe over her. Yeet! Okay. Nej, den er vej. Ja. Okay. Okay, der er level skip på den her. Så der skal man sikkert... Ja. Nej. Det okay, det tager vi med. Fint. Det må vi godt. Det er sådan en lille... Nej. Man kan godt dø. Man dør ikke på den map. Det kan man godt dø. Hvis man er dårlig til mig, og bliver ramt så mange gange, så det kan man godt dø. Jeg tror, jeg mætter mig. Åh nej. Hallo? Men det er lidt svært uden at blive ramt. Fordi hitboxen på dem der, de er lort. Sådan det er. det føles så mærkeligt det her. Okay. Så jeg skal... jeg er stadig low graph selvfølgelig. Og... fortsætter levelet, eller det næste level her. Det var lidt... Wait, what? Er der nu her speed? Wait, what? Det er bare et grænte bounce pattern lavet, eller hvad? Fancy. Ja, det fungerer jo ikke rigtigt. Ja, altså... Nej, altså det var da bedre. Okay, nu prøver vi at tage med til at løbe. Og så hopper vi. Ja. Det er for meget. Det er også for meget. Der kan vi måske lande på den her, faktisk. Skide godt. Nej, jeg glemte, at jeg ikke har low grab på. Oh my god, okay, så får vi lidt boost her. Så er den der. Nej! Ej, dommer. Hvis hun lander her ude bevidst, og så får jeg mere fart på næste gang. Nej, det er ikke nok. Det er heller ikke nok. Sådan her. Så lander her. Det er meget, meget bedre. Og... sådan det er. Ja. Okay. Nej, okay. Jeg skal måske stoppe op også. Ja, nej. Jeg skal huske op. Men jeg ved ikke, jeg synes, jeg mister for meget fart på det her. Det kan godt være, jeg skal... Nej, for jeg mister mere fart, hvis jeg stopper op og venter. Wait. Hallo. Det fungerer jo heller ikke. Ej, jeg hopper for langt. Okay, det var faktisk god, den der. Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde anderledes. Men det virkede. Jeg kan godt lide det... Okay, jeg hopper igen. Det der med, at man ikke dør hver gang. Men man faktisk bare bliver teleporteret. Så tager det ikke så lang tid, nemlig. Nej! Nej! Dommer!
Sådan. Ja. Okay, okay, okay. Nej! Hoppede den igen. Okay. Men det er for noget, jeg skal bare løbe lidt her. Så får jeg mere fart på. Og så kan jeg... Jo. Yeet. Og yeet. Ja, ja, se. Så er det nemt nok. Det går, jeg skal gøre det ud i en, det her. Ja, jeg skal. Okay, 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 okay. Level 6. Jeg kan stadig ikke finde noget hop. Der er ingen grund til, at speedrunnen er så meget, som jeg gør. Men det gør vi alt. Nå, okay, det er der. Okay, glem af sig. Ja, okay, så skal være sådan lidt for... men så alligevel... Så hurtigt behøver jeg heller ikke være. Men stadig okay hurtigt. Den her... Skal vi lige... Der, og der, og der, og der. Yeet! Okay. Det gik bedre forventet. Impulses. Okay, så skal jeg vel bare herover. Ja, og så skal jeg herop. Ikke sådan der. Okay, når det fisker helt ind og stå. Åh, den der. What? Så jeg skal impulse. What? Skal jeg ramme på den? Okay, det bliver jo slet ikke nemt. Oh my god. Op igen. Jeg skal ligesom finde en anden... Hvis jeg nu gør sådan her. Oh. Oh. Yeet! Okay. Det gik meget bedre for det. Hvor jeg skal impulse igennem her nu. Okay. Jeg kan skal impulse herop først. Og så herfra skal jeg impulse derovre. Og så skal jeg lande. Okay. I see how this is. Det. Okay, noget jeg forstår også. Det er, at der er traps nede i bunden, ikke? Men jeg... Altså, man bliver bare teleporteret alligevel. Hvad skal jeg så bruge dem selv? Og der. Fuck, okay. Den ved jeg ikke lige... I hvert fald ikke sådan der. Nope. Okay, men jeg klarer den her, så er vi halvvejs faktisk. Men det er faktisk meget grinende, det sådan. Det er anderledes. Jeg kan godt lide det. Det med, at man føler sig helt lille bitte. It's very nice. Oh, nej. Okay, det er ikke så nice. Okay, jeg tror, det er the way, jeg gør det på den der. Så bare skal ramme den ned. Det er ikke the way. Jeg kan ikke nå mig selv. Okay. Ja. Yeah. Det var også kun lige ved næsten. Okay. Og så egg choke. Det er ikke tilfreds med det der. Nej, ej, var det dumt. Der skulle jeg bare tage stille og roligt, så rushede jeg for meget. Nej. Nej! Oh my god, lige ved jeg næsten igen. Det er tæren der. Ja. Yeah. Sådan der. Ej, det. Wait. Man skal derop. Wait, jeg skal her først, eller hvad? Og så. Fuck. Problemet er, at jeg har noget på min skærm, der hedder Digital Vibrance. Eller det er på alle skærme. Men det plejer at være på 50%. Og jeg har det på 100%, så jeg kan ikke se... Der er nok en eller anden forskel på farven der. Det kan jeg ikke se. Det er det helt ment til mig. Så det er sådan lidt... Ikke nemt.
Jeg skal nok bare have en perfekt impuls. Og så skal jeg derop og lande, og så holy shit. Og altid level skip muligheden der. Men jeg skal i hvert fald give det noget mere forsøg end det her. Sneaky, sneaky. That works. Det er godt, det er det ikke. Okay, så den måde kan jeg godt klare den på. Så skal jeg bare... Impuls her, og så skal jeg herop. Og så... Nej, okay. Men det tror jeg faktisk, der er nemmere måde. For jeg har jo en uendelig. Det er ikke noget med, at jeg skal bruge et vist antal. Så hvordan jeg klarer det, det kan løre lige meget. Bare jeg klarer det... Ja, så er vi heroppe igen. Det... Der er glemt, at det hopper rigtigt. Jeg fik reddet mig selv. Nej, det var lidt for meget. Og man kan ikke nå... Nej. Ja. Holy shit. Okay. Dommer. Hvem synes, det er en god idé? Åh, nej. Ja. Så skal vi herovre. Det er ikke, det kommer ikke trygt noget af det her, synes jeg ikke. Så skal vi herop. Så skal vi derop. Holy shit. I'm doing it. Åh, nej. Yes. Okay, ikke med impuls. Nu er det noget grappler-tid, vi er ude i her. Okay. God dræt. Der, jeg går ud fra, at vi skal stå på den. Nå, okay, der er tid på. Åh, oh, shit. Den kan ikke lige så fast. Okay. Det er ikke godt. Fik jeg checkpointet? Nej, det gjorde jeg ikke. Okay. Sådan der. Okay. Så skal jeg... Så skal jeg bruge en ballon. Okay, what? Så skal man sådan tage... Så jeg skal... Okay. Så nu er den væk, så skal jeg hoppe over af. Okay. Det er der. Måske endda før det. Ja, det er ikke nemt. Ja. Okay, de bugger jo virkelig meget. Det vil jeg kalde måske bug abuse det her, men sådan er det jo. Fordi så kan vi stille og roligt, og tager vi herover. Så kommer den tilbage igen. Der, ja, det er smukt. Så hopper vi lige... Den gider ikke engang. De virker ikke, de platform her. Okay, så det level, det virker ikke, som det skal gøres. Så derfor... Så klarer vi det på den her måde. Ja, så må spillet jo virke, kan man sige. Er det jo klart noget nu? Nej, det... Det er det selvfølgelig... Nej, okay. Så sådan her, det er sådan sikkert... Det mapman kan have tænkt, at det var selvfølgelig det, man skulle gøre. Så derfor gør vi sådan... Ej, det var dejligt nemt, hva'? Skal vi lige væk med dem der? Ja. Så er det noget Shadow Bombs. Som vi så skal her, eller hvad? Wow, wow. Nej. Wow. Ja, det går, hvad det tager lidt tid, det her. Det er lige meget. Det. Smuk. Ja. Så skal vi... Nej. Okay, what? Så er det pludselig skills. Så er det sådan i det hele taget. Okay. Okay. I see. Så derfor skal jeg faktisk gøre den her del hurtigt. Ej, der sad den ikke lige fast. Okay. Da. Nej. Ja. Og der er mere nu. Op for sådan. Op.
op for satan da. Det kan man dø af det her, det gider vi ikke. Ja, vi bliver bare ved. Skide godt. Ja, det er helt sikkert sådan, at man skal gøre det. Ja. Det var skide hammer nemt. What? Okay, så jeg skal... Og her. Jeg ramte den. Skide godt. Okay, den var der. Hop og skyd. Det kan godt være, at jeg gør det for hurtigt. Jeg er simpelthen for god til, at banen kan følge med. Så jeg skal lige tage stille over det. Det var ikke der. Oh. Nu kan jeg ikke huske, hvordan det er sikkert her. Ja. Og så. Ja. Skal vi lige reload her. Nej. Yeet. Okay. Det er ikke lige mig, det der. Nå. Hvad skal vi her? Kæmpe bounce pad, eller hvad? Question mark? Nå, der! I see! Jeg fandt vejen. Okay. Ja, det er nok også kun mig, der kan få mor fejl på den måde. Det. Nej, skal vi der? Nej! Du så lige over her og drejer hurtigt her. Og så skal vi herover. Ja. Kæft, jeg er god til det. Jump. What the fuck? Jeg glemte at hoppe. Skal jeg B-hoppe så? What? Nå, vi skal bare glide direkte over. Vi skal ikke B op. Ja, da. Okay, sidste level. Hvad skal vi her? Nå, okay, det er sådan, man skal... Så jeg skal hvad? Gå sådan her. Nå, okay, så er der en mere der ovenpå. Okay. Okay, det er faktisk ikke så nemt, som det ser ud. Okay, så... Det var en. Okay. Er den så højere op? Nej, jeg tror ikke. Ja da. Okay. Og så skal vi herop. Nej. Don't kill me. Okay, det vidste jeg jo ikke helt, at man skulle det der. Ja, der var en der. Okay. Så. Ja. Okay, så den gang skal vi ikke pop glideren. Vi skal bare... Så skal vi bare ned. Glide lige ned. Jeg skal ned noget før. Så den her. Ja, det er the one. Nej! Okay. Kom så. Det er i hvert fald heller ikke rigtig måde at gøre det på, det der. Wait a minute. Altså... Det tager vi da med. Det... Ej, så rammer jeg! Altså, det er sådan noget, det er jo... Altså...
kan jeg trykke respawn? Det er så også det mest kønnede nogensinde. Altså, det er jo idiotisk. Altså, hold op. Hvorfor raser det ikke sådan, at det er fordi... Det er sådan, når man spiller bilspil, så nogle gange, hvis man skal dreje skarpt, så sidder man også sådan her, så man sidder med sin controller, så sidder man ikke også sådan her. Det gør jeg også lidt i forhold til, så hvis jeg sådan skal dreje skarpt, så gør jeg det, når jeg sådan rigtig tænker over det. Det vi gør, det er, at vi går herud, og så herud. Hvorfor? Dommer! Hvorfor vi... Nå, okay. Jamen, så klarer vi den da bare legit, hvis det skal være på den måde. Hvis det skal være så kedeligt. Nu kan jeg også sidde og rykker mig igen, men altså, sådan er det jo. This could be the one! Yeah! Nej, dommer! Den synes jeg da, at... Hallo? Wait, jeg gør det igen! Altså, det... Okay, det er fint, det er fint den gang. Ja, nu skal jeg lige lande herinde også. Sådan! Det var 100% der man skulle gøre, det ved jeg alle godt. Så... GG! Ej, det var altså, det var, synes jeg, det var mega fedt, det fund der. Fordi det var mega anderledes, og så det med, at han har lavet store bounce pads og boost pads og... Ej, det var også et fedt level. Det var også svært. Og som det ikke tog sådan vanvittig lang tid, tog en time cirka. 45 minutter. Ja. Det er ikke så galt. Jeg er den lagmærende. Så det var faktisk... Jeg har aldrig set ham med matmakeren før. Det var noget, der kom ind på den hjemmeside, hvor jeg plejer at kigge. Åh, money. Masser af penge. Og ved du, der man også får masser... Eller, nej, det er måske sjovt. Jeg får lidt penge. Hvis I bruger kode køne i en item, så får jeg 5% af det, I bruger for V-Box. Så det er jo meget lækkert. Thanks for playing. Jamen, selv tak. Hvis du kunne lide den her video, smid meget gerne et like, abonner på kanalen, så kan vi så pris på. Ellers må I bare have en rigtig, rigtig god dag. Hej hej.